Magiske dyrevenner. Magiske dyrevenner. Magiske dyrevenner. På juleeventyr. Episode 1. Hemmelighed. Nordpolen. Julemandens hemmelige værksted. Så, Ib, din gamle nisse, så er det snart jul igen. Du kan selv være en gammel nisse, Preben. Men ja, lad os se, hvad julemanden har gang i dag. Nu er det snart jul. Gud, hvor har vi travlt. Rudolf, hvor er du? Rudolf, hvor er du? Rudolf, hvor er du? Hvad var det jo, min ven? Dejligt at se dig. Vi skal snart ud med julegaver til alle de søde og artige børn. Hvor har du den der? Du ved nok. Nå, han skulle nok ud og hente den. Se, Ib, der kommer Rudolf jo gående. Når du fandt den, Rudolf, det er godt. Kom med ind, min ven. Preben, der er en, der holder øje med julemanden og Rudolf. Ja, hvem er det, Ib? Det er godt, du passer på den, Rudolf. Uden vores hemmelighed vil julen være fortabt, min ven. Gem du den væk, min ven, og så lad os holde fri og få lidt risengrød. Kom. Det bliver en god jul i år. Så, nu kommer Rudolf ud igen med den mærkelige æske. Kan du se det, Ib? Preben, hun stjæler æsken. Åh nej, hvad skal vi dog gøre, Ib? Se, hvor hun løber afsted. Det lykkedes. Jeg skal nok få spoleret julen, så sandt som mit navn er Simone Lyngel. Næste morgen. Rudolf, skynd dig, vi skal op i værkstedet. Vi er travlt. Kom, min ven, jeg hjælper dig. Kom, vi skal skynde os. Forresten, Rudolf, kan du ikke gå ud og tjekke til den der, du ved nok. Tid til at tjekke ønskelisten. Gud ved, om der er nogle børn, der skal have kul i stedet for legetøj i år. Hvad sker der, Rudolf? Nej, lad mig se. Hvad har du, min ven? Nej, det er fra Simone Lyngel, den slyngel. Hun har altså været en skarnsunge. Hun har stjålet æsken. Nej. Hvad gør vi? Kom, vi må sende en besked til han Drokkes, min gode ven. Han kan hjælpe os. Kom, min ven. Preben, hørte du det? Det er Simone Lyngel, der er på spil. Ja, Ib. Lad os tage afsted til Silva Fabula, så vi kan følge med i, hvad der foregår. Danmark. Hos Simone Lyngel. Flyvestenen er min. Nu er der intet, der kan stoppe mig.
magiske dyrevenner på juleeventyr.